Nu er den. Jo, sådan der. Tak. Det her har jeg virkelig glædet mig til. Jeg har været så heldig at lave 3 interviews herude, og jeg har også været i den heldige situation, at hver gang jeg kunne sige, det her er årets vigtigste bog, det er din også. Bevidst forældreskab er din nyeste titel, Kisser. Hvad er ubevidst forældreskab, hvis man må være så faktisk spørge? Ja. Ubevidst forældreskab er måske i virkeligheden den mest almindelige form for forældreskab, hvor vi er styret af ubevidste gamle strategier inden i os, som vi ikke kan se, og derfor ikke kan have frihed til at vælge til og fra. Så det vil sige, at i virkeligheden så får vi børn, og så er vi ikke sådan helt vågne i forhold til opgaven, eller hvad? Ja, det kan man sige. Altså, vi får børn, og vi ved dybest set ikke rigtigt, hvem vi er. Vi ved ikke helt, hvilken frygt vi bærer med os. Vi har tit fortrængt vores barndom, og de sår, vi bærer med os der. Og det vil vores børn aktivere i os. Og hvis vi ikke er opmærksomme på det, at de aktiverer det i os, så er vi på en måde ubevidste. Og så handler vi bare ubevidst ud fra de her gamle ting eller strukturer i vores psyke, som vi ikke kan se, og derfor vil påvirke vores børn med. Altså alt det, de kan mærke, som, ja. vi ikke selv er klar over, vi sender ud. Hele det usynlige forældreskab. Ja, jeg har læst bogen og virkelig haft meget, meget glæde af den, og det er jo en ordentlig mobbedreng, og på en måde er den jo enormt enkel og praktisk, ja. Og handlingsanvisende, og samtidig så er det jo også virkelig, virkelig store, store ting, man skal igennem. Fordi noget af det, der slog mig, det er jo det her med, at i virkeligheden rigtig meget af det, man tror er ens personlighed, er måske i virkeligheden ikke ens personlighed, men bare noget, man har med sig fra sit gamle familiemønster. Kan du fortælle lidt om det? Ja. Det kan både være ens personlighedstype, jeg bruger jo enneagrammer som sådan en forklaringsramme omkring det, men det kan også være gamle sår eller mønstre, man har med sig netop fra sin opvækst, som man bare ikke ser og tænker, at jeg er bare sådan en bekymret type, for eksempel, eller jeg er bare sådan en kraftfuld type, eller hvad det nu kunne være, som i virkeligheden måske handler om nogle andre ting, man bare ikke har set endnu. Ja. Og det, som jeg synes er, der er utrolig mange kvaliteter på, men en af de største kvaliteter, det er, at du er jo selv så ærlig. Hvornår opdagede du, fordi du er psykolog, og du er terapeut og coach og alt muligt, og beskæftiger dig med det her med personlig udvikling, som et job og har altid gjort det. Hvornår opdagede du, at du var ubevidst? Jeg tror faktisk ikke, at jeg rigtig har været ubevidst, men fordi jeg startede terapi, da jeg var 20, og fik min første barn, da jeg var 28. Men jeg opdagede, da jeg fik hende, at jeg stadigvæk havde ting med mig, som hun aktiverede i mig. Så jeg havde sådan gjort det forbi med min terapeut og tænkte, nu har jeg styr på det. Og du slår op med terapeuten, ja. Det kan jeg godt lide. Ja, tænkte, men nu kører det for mig, nu har jeg ligesom bearbejdet min barndom og alt sådan noget. Og da jeg så fik mit barn, så kunne jeg jo mærke, at hun aktiverede ting i mig, som jeg ikke havde mærket. Men jeg vidste, fordi jeg havde arbejdet med mig selv, at det her, det handler ikke om hende, det handler om mig. Altså jeg var for eksempel sådan over alert med hende, og totalt sådan opmærksom, og for meget. Og for optaget af, at hun aldrig nogensinde måtte føle sig ikke set og ikke holdt, som jeg selv havde følt mig. Så kunne jeg godt mærke, okay, min egen indre baby bliver aktiveret i det her. Det er jo enormt interessant, fordi der, altså jeg har arbejdet på et magasin, som var til forældre og et graviditetsmagasin. Og dengang, da det kom på gaden, det er måske 20 år siden, og sådan noget, der var der bare næsten ikke skrevet. Der var kun Anna Wahlgren, der havde skrevet nogle børn. Og så kom der ellers hyldekilometer af alle mulige opdragelsesbøger. Yes. Og det, som jeg synes er rigtig interessant ved din, det er jo, at her går vi ud af det terapeutiske rum på en eller anden måde, og ind i noget mere spirituelt og almenneskeligt, tænker jeg. Yeah. Fordi du taler rigtig meget også om det her med skygger, de der skygger, vi kan have med. Yeah. Prøv at forklare lidt om for eksempel en af dine, altså, hvad kunne sådan en skygge være i relationen? Så det, at vi går ud af det terapeutiske rum, for lige at starte der, det er jo rigtigt, fordi vi kan jo bruge alle vores relationer i livet som en kilde til udvikling for os. Hvis vi hver gang vi møder et andet menneske, tænker, kan vide, hvad jeg skal lære her. Og vores børn vil aktivere alle mulige ting i os, som vi ikke har mærket. Så vores børn og vores nære relationer indeholder den største kilde til udvikling, dybest set, hvis vi begynder at se på det på den måde.
Hvis vi tør. Hvis vi tør, ja. Men det er en meget, meget stor kærlighedsgave at give vores børn, fordi jeg beskriver det sådan, at vi kommer ind i livet som sådan en slot med en hel masse rum i. Mm. Og der er lys i dem alle sammen. Når vi ser på en baby, så er det det, vi ser, ikke? At der er, det er sådan en, du må se det hele, der er ikke noget ved mig, jeg skammer mig over, alt er perfekt. Alle veje er farbar. Ja, lige præcis, der er virkelig sådan en, som også er det, der bliver, der er så rørende, når vi ser vind på en baby, ikke? Ja. Det rører vores hjerte at se babyer, fordi de har den der uskyld stadigvæk. Det, der så sker, når vi vokser op, det er, at vi begynder at lukke ned for nogle af de rum. Og det kommer til at være vores skygger. Så et rum, man kunne lukke ned for, et rum, jeg har haft lukket ned for, har for eksempel været sårbarhed og svaghed og alle sådan nogle ting. Og det, når man så har lukket ned for det rum, så er det fordi, at man har haft en ubehagelig oplevelse, man, eller hvad? Eller det kunne bare være, at ens forældre har haft lukket ned for det rum, og så spotter man, hvis jeg skal være elsket her, så lukker jeg ned. Så skal jeg lige dæmme det lidt, putte det lidt væk, luk døren lidt for det, sluk lyset ind i det rum, fordi så er jeg mest elskværdig, og vi ved, at vi er nødt til at være elsket for at overleve. Det ved vi instinktivt, og det er jo rigtig smart. Så derfor gør vi, hvad der skal til, og så lukker vi ned for nogle rum. Og det, der så sker, når nogen så viser os det, som for eksempel for mig kunne det være sårbarhed. Det har jeg ikke sådan mere, men det havde jeg engang. Eller sådan udtalt svaghed. Så kunne jeg opleve modstanden inde i mig, altså, og fordømmelse. Jeg synes, det var irriterende, at de skulle holde op med det. Ja. Nogle dumme mennesker. Ja, I er sådan irriterende. Tag sig sammen. Ja, det er lækkert. Så det kunne være det er en god ting at få healet, inden man får børn, eftersom at de er sårbare. Ja, lige præcis. Så det kan jo ikke nytte noget, man synes, de er irriterende. Nej. Men de her skygger, eller de der lukkede rum, som du taler om, hvor mange generationer kan de være arvet ned i? Nå, det kan være mange generationer. Og man ved jo også nu, via epigenetik, at vi nedarver traumer. Altså traumevandring på den vis. Ja. Ja, simpelthen. Og det kan springe led over os. Så det kan være mange generationer. Men det kan både være noget, vi har fra vores forældre, men det kan også ligge i vores personlighedstype, i vores personlighedsstruktur. Så i princippet kan vi have nogle af de, altså har vi selvfølgelig de samme problemer som andre, der har samme type som os har. Ja, og for eksempel snakkede vi lige om før, at du familie er en hurtig type. Ja. Så de hurtige typer kan for eksempel have modstand på langsommelighed og træhed, og at skal tænke længe, inden man tager en beslutning og sådan. Og hvis man så har et barn, der naturligt er langsommelig og afventende, og skal mærke efter i lang tid, inden det kan tage en beslutning, så kan det udløse en skygge, ikke? Mm. Sådan lidt. Men det er jo ganske, altså det er jo ganske forfærdeligt, især fordi at du rammer jo mig, når du siger det der, fordi jeg har så haft nogle langsomme børn, eller ikke mange, men altså de er også langsomme, og det er rigtigt, der har det været sådan lidt, når man selv står og kigger på det udefra i dag, så kan jeg se de der møder, der trækker afsted med nogle børn, der ikke får lov til at kigge, ikke? Ja, hvor man det er meget afslutter deres sætning på dem og alt sådan noget, fordi man synes, det går for langsomt. Ja. Ja, og hele det her med bevidst forældreskab, en stor del af det er jo, hvordan kan jeg kigge på de mønstre? Hvordan kan jeg kigge på, hvordan jeg har dømt mig selv og derfor mine børn? For det er altid kun et udtryk for, hvordan jeg dømmer mig selv. Jeg må ikke være langsom, jeg må ikke være alt muligt, sårbar eller hvad det kunne være. Hvordan kan vi kigge på det og være ærlige, men stadigvæk virkelig have medfølelse og kærlighed for os selv, og kunne se, at det er bare min personlighedstype, eller det er bare de mønstre, jeg bærer med mig. Fordi lige når man, altså, den er jo fantastisk, og, og du gør jo virkelig, virkelig meget ud af det her med, at man skal være kærlig over for sig selv. Og alligevel kan man jo ikke lade være med. Altså i hvert fald havde jeg det sådan, indtil jeg kom til nogle af de sidste sider, jeg skammede mig jo over, hvordan jeg ligesom havde været forældre. Ja, så på den måde er den jo virkelig, virkelig hård. Altså det er hård at komme igennem. Ja. Selvom du gør alt, hvad du kan for at sige, det er ok, vi har alle sammen fejlet. Ja. Men hvordan arbejder man med det? Og hvordan har du selv arbejdet med det der? Fordi det er klart, at så længe du er uerkendt som forælder, så slipper du for skyld og skam. Ja. I det øjeblik, du vågner op, så er du jo også nødt til at se på, hov, det her har jeg sgu egentlig ikke gjort så godt. Nej, lige præcis. Hele vejen i hvert fald. Så forældreskab kræver hele vejen simpelthen så stor medfølelse for os selv. Ikke? Så stor medfølelse og forståelse af. Jeg synes, det hjælper, når vi kan se, det er faktisk ikke, fordi jeg er et dårligt menneske. Jeg har virkelig gjort det bedste, jeg kunne. Men jeg havde de sår med mig, som ikke var healet. Og jeg har bærer inde i mig den og den personlighedsstruktur, som spiller ind, og jeg har ikke set det. Men jeg tror, at en af grundene til, at vi kan have modstand på at kigge på det her, det er, at vi er simpelthen så bange for at føle os skyldige og skamfulde. Mm. Og det, der jo sker rigtig tit, det er, når vores børn bliver teenager, så kommer de og siger det der, ikke? Mm. Du fuckede op med det og med det, og hvor har du svigtet mig med det? Mm. Og når vi så ikke bare kan sige undskyld, skat, så er det faktisk ikke, fordi vi ikke kan se det, eller ikke vil ønske, at vi havde gjort det anderledes. Det er, fordi vi bliver så skamfulde og kede af det, over at vi har fejlet, og det kan vi ikke bære. Og så putter vi det over på dem. Og så men du var bære det i stedet for. Ja, så kommer de til at bære det. Du var også besværlig, eller jeg har gjort mit bedste, eller
at vi bliver selvretfærdige og alt muligt, men det er jo kun et udtryk for, at vi i virkeligheden dømmer os selv så hårdt. Mm. Det er svært ikke at gøre, for det er vores største opgave, det er det vigtigste for os i hele vores liv sikkert, ikke? Mm. At vi har gør det godt, og vi fejler. Altså det er umuligt, at vi ikke gør det. Men hvis vi kan elske os selv, så kan vi, når de kommer og siger, der svigtede du mig, så kan vi sige, det er fandme ked af, skat, det kan jeg godt se. Og så kan vi jo hele det, så vi kan have langvarige relationer med vores børn. Fordi hvis vi ikke gør det, og det er jo kun fordi, vi ikke elsker os selv, at vi ikke gør det, så får vi jo voksne børn, som ikke gider os. Mm. Og det er jo det, der sker i rigtig mange familier, ikke? Jo, men det er jo ganske forfærdeligt, fordi det er jo faktisk en ret stor procentdel. Altså nu er vi ved at gå ind i julesæsonen. Altså der er jo virkelig folk, der gruer for at være sammen med deres familie, som er nødt til at cutte forbindelsen simpelthen, fordi de kan ikke være i de mønstre, som er så fasttømrede. Noget af det, som jeg også tænkte på i forbindelse med bogen, og som gjorde stort indtryk, det er det her med, at der er jo så mange gode følelser og så mange dårlige følelser, og dem vi ikke tager os af, de flagrer lidt rundt, og så klistrer de på en eller anden måde til vores børn. Oh, yes. Så hvis man virkelig, altså det som, da jeg begyndte sådan at se på det på den måde, jeg tænkte, gud, alt det arbejde jeg gør, det slipper mine børn for. Ja, det er den største kærlighedsgave, ikke? Fordi vi, når vi tager ansvar for det, vi selv bærer med os, så tager vi det fra vores børn. Hvis vi ikke gør det, det er simpelthen så enkelt, som at så vigtigt de bærer det på sig, så vil det bo i dem, de vil bringe det videre til deres børn og flere generationer frem. Mm. Så jeg synes jo, det er sådan en stor kærlighedsgave. Jeg ved godt, det er sårbart. Hvis det er sådan en stor kærlighedsgave at kigge på, hver eneste gang et eller andet er svært eller skævt, eller overfor kigge på, hvad handler det her om i mig? Hvad er det? Hvordan kalder det her på healing inde i mig, så mit barn ikke skal bære det? Og det er jo rigtigt, det er jo også alt det, vi ikke siger, ikke? Det er jo bare, når vi bliver enormt kede af det, over de er kede af det, ikke? Fordi det aktiverer en gammel sorg i vores liv. Mm. Så selvom vi er kloge nok nu til, vi ved jo nok om psykologi og pædagogi i dag, mange af os, det vi ikke vil sige, at nu bliver mor også virkelig kede af det. Men bare det, at det bor i os, sorgen, som de aktiverer, når de går igennem ting, det påvirker jo dem. Og det betyder faktisk, at mange børn og unge ikke kan gå til deres forældre, fordi vi bliver så overvældet af vores egen bagage dybest set, når de går igennem svære ting, at vi ikke kan være der med dem. Ja, præcis, fordi at det, der jo også sker forhåbentlig, tænker jeg, det er, at de generationer, der kommer efter os, de er jo klogere, end vi selv var. Ja. Så de ved jo det, vi ved, allerede når de måske er 18 år. Yes. Altså, og hvis de vi så skal sige, at nu er det os, der sætter barn, så skulle de jo så ikke udvikle sig resten af deres liv. Ja. Så det vil sige, de ved jo også godt, at vi gør os så umage, som vi overhovedet kan. Så den skyld bærer de også rundt på, at selvom min mor eller far gør sig så umage, som de overhovedet kan, så er det alligevel pænt håbløst. Ja, lige præcis. Ja. Men kigger vi på det fra et spirituelt perspektiv, så tror jeg på, at de har valgt os. Og altså, man kan have sådan et sjovt billede af, at de har siddet et eller andet sted, ikke? Og så er der en skytsengel, der har sagt, hvem vil du gerne have? Og så har de sagt, dem der. Og så har skytsengelen sagt, er du sikker? Der er alt muligt ubearbejdet. Og det er den personlighedstype. Ja. Du er virkelig ned til den personlighedstype. Og så har de sagt, ja. Jeg kan mærke, at der er så stor kærlighed der allerede, at den tager jeg. Det er en meget, meget skøn måde at anskue det på. Da du sad så og valgte, hvad for en familie du skulle ned til, hvad var det så, du valgte selv, og hvorfor valgte du det? Jamen, jeg valgte helt klart en familie som, med en mor, som havde meget brug for at læne sig op af mig, og som var meget smerte, altså psykisk smerteramt. Og det tog jeg rigtig meget på mig, uden at vide det. Jeg vidste først, da jeg startede som 20-årig i terapi, hvor jeg opdagede, shit, al den smerte, jeg mærker inde i mig, det er faktisk ikke min, det er min mors. Men det har jo været fantastisk for mig, alle de udfordringer, jeg har haft med min barndomsfamilie, fordi det har lært mig en hel masse om lige præcis det, jeg skriver om her. Mm. Hvordan vi bliver påvirket af vores forældres bagage og det, de bærer med sig, når de ikke selv evner at tage sig af det. Og det gjorde de fleste af vores forældre jo ikke dengang, fordi ingen jo havde bevidstheden om det her. Så jeg har mærket på egen krop, hvad det vil sige at bære på mine forældres bagage. Det er jo også enormt. Det er jo, på den måde giver det jo virkelig, virkelig god mening med det, du beskæftiger dig med. Altså terapeut, det vil sige, din mor er jo på en eller anden måde i hvert fald, eller du har i hvert fald lært at kunne fornemme, hvordan andre mennesker har det. Helt vildt. Og, og arbejde med det sammen med dem. Ja. Så på den måde kan man sige, det er jo gaven i det, altså det det. I det møde, der kan være med at have en mor, der har det psykisk tungt. Lige præcis, og jeg tænker, der altid er sådan en mening ved det. Jeg tror ikke, der er noget som, jeg tror ikke, der er onde intentioner. Jeg tror ikke, der har været en dårlig orkestrering af vores liv. Tværtimod, så tror jeg på, at det har været præcis, som det skulle være. Også selvom det har været svært og været hårdt indimellem, og jeg har været virkelig ulykkelig over det. Så er det helt sikkert, som det skal være. Jeg har kæmpestor kærlighed til mine forældre for alt det, de har lært mig. Også det, der har været svært. Ja. Du siger flere gange i bogen, du, og det er jo et meget, meget
det har jeg meget stor respekt for, at du er så god til at kildeangive. Altså, du er så god til at sige, hey, jeg er inspireret af denne her. Du tager ikke sådan nogle halvklæde viser og løber med dem og gør dem til dine, men du siger, det her, det står jeg for, og jeg er meget inspireret af for eksempel A Course in Miracles. Og i A Course in Miracles, der er jo en af pointerne af det her med, at alt er kærlighed, eller et kald på kærlighed. Kan du forklare lidt om det, for det synes jeg godt nok. Jeg tror faktisk, at der kun rigtig findes kærlighed. Det eneste, der virkelig er virkelig, det er kærlighed. Og vores sjæl, som er evig og vil leve, når vi også engang ikke er her mere, den er ren kærlighed. Og det er det eneste, der virkelig er sandt. Så alt det, der ikke er kærlighed, er konstruktioner. Det er ego-konstruktioner og frygt. Og det er vi rigtig identificeret med. Og er tit ikke vant til at skelne. Og i forældreskabet, der vil vores frygt bliver aktiveret, og vi vil tit tænke, altså det tror vi jo også, at kærlighed og frygt er den samme ting, ikke? Du må ikke selv cykle, eller pas nu på, eller alt det der, som man jo forbinder med kærlighed, men som jo basically, siger du også i bogen, er frygt for miste, ikke? Ja, det er jo frygt for miste, og det bliver jo meget aktiveret, når vi får børn. Men det tager os tit så meget, at vores adfærd og vores måde at være med de mennesker, vi elsker, bliver mere frygtfulde, end dem bliver kærlige. Mm. For det føles ikke kærligt, når nogen er meget bekymret for en, for eksempel, eller ikke har tillid til en. Nej. Og det er jo det samme i parforhold, ikke? Mm. Og vi tror, at det er naturligt at være bange for alt muligt, men det har ikke noget med kærlighed at gøre. Det har noget med mindre værd at gøre, og vores frygt for ikke at være gode nok, og frygt for ikke at være elsket. Men hvis vi hver eneste gang, vi møder noget i os selv, som ikke er kærlighed, som er en dom eller en bekymring, kan tænke, hvordan er det her et kald på kærlighed, så bliver det på en måde lidt enkelt, ikke? Ja. Fordi det er jo rigtig tit. For det meste, ikke? Ja. Og det er jo også det der med, at det, der også kommer frem i bogen, det er, at modsætningen til frygt er kærlighed og tillid og humor. Ja. Og jeg kan huske, da jeg... første gang jeg blev skilt, det skete et par gange, men første gang jeg blev skilt, der kom jeg hjem, og så mødte min mor mig i lufthavnen, og jeg stod og var tudevågen. Og egentlig har jeg altid tænkt, at jeg gerne ville have sådan en stor, kraftig mor, der gav et kæmpe kram, men det gjorde min mor ikke. Hun sagde, hold op med at tude, Elisabeth Taylor var gift 8 gange. Men det ligger der jo rent faktisk også noget tillid i. Ja. Ikke? Jo. Det der med, at hvis hun nu havde sat sig ned og hylet på mine vegne, så er det ikke sikkert, at det havde været så meget kærligt. Nej. Men det kommer an på typen, ikke? Ja. Fordi for din type, så har det måske været fedt at mærke det. En anden type ville have været blevet dybt såret over, at nogen sagde sådan, ikke? Ja. Og ville have haft, at hun skulle gå med ind i smerten og sove. Ja. Men din type har måske haft brug for, det er okay, den kan du godt komme igennem. Præcis. Men det der med at gå ind i smerten og sove, er man ikke allerede der på en grænseoverskridende kurs? Man skal vel ikke gå ind i sine børns sove? Fordi jeg synes også, du skriver, at der er den her objektiv empati. Ja. Og det synes jeg er meget, meget spændende. Prøv at forklare lidt om det. Ja, jeg er meget optaget af forskellen på subjektiv og objektiv empati. Fordi subjektiv, vi kender det alle sammen, ikke kun med vores børn. Subjektiv empati er, når vores egen bagage og vores egen personlighedstype bliver aktiveret. Og det er så det, vi møder den anden med. Vi kender det også med venner, ikke? Så man fortæller om noget, og de så får deres egne følelser på banen, og vi mærker det. Så tager de jo noget af rummet fra os. Ja, eller de næsten bliver glade for, at vi er kede af det, fordi så kan de mærke noget. Det kender jeg godt. Og det, også, og det gør vi jo også med vores børn, også selvom vi ikke siger det. Så lad os sige, at man har et barn, som skal starte i skole og er bekymret og frygtfuld og føler sig udenfor. Og det aktiverer vores egen tidlige sådan, angst for eksklusion og alt sådan noget. Det kunne være sådan en ting. Så hvis vi ikke kan se det, at det aktiverer noget i mig, så vil vi bare gå med i den bekymring for barnet. Ikke? Og selvom vi ikke sagde det højt. Mm. Og de følelser vil smitte barnet. Ja, så de tager næsten over. Ja. Nu er vi dobbelt så bange. Nu er vi så dobbelt. Før var du lidt ked af det. Nu er vi to, der er rigtig ked af det. Fordi nu står mor også med sin indre 6-årige og bliver også rigtig bange. For det kender hun godt, det der, ikke? Ja. Jamen, det er jo frygteligt, og det er jo meget, altså det er jo det, der også er hårdt ved at læse bog, men det er også det, der gør, at man skal, altså det er bare det er den bog, man skal have, hvis man er forældre i dag, fordi man kan sige, at hele det her med at tænke terapeutisk, det er vi uddannet i allerede. Det her, det er ligesom next step, som jeg ser det. Hvordan arbejder vi med det? Sådan, at når vi mærker, at den der bagage, der bliver aktiveret, så kan vi gå ind og arbejde med vores 6-årige, forløse det der. Mm. Sådan, at vi kan komme mere rent til stede med vores barn, som står og er usikkert i et eller andet, ikke? Ja. Uden at det aktiverer alt det der. Vi bare kan være med medfølelse og støtte på en helt anden måde, end når hele vores egen bagage bliver aktiveret. Og det gør vi, det kan vi i den der objektive empati. Ja. Og det mærker vi jo forskellen på, ikke? Ja. Kender du jo selv? Jamen fuldstændig. Ja. Der er i øjeblikket sådan en fæblen for noget, der hedder nunchi, som er sådan et japansk begreb. Mm. Og nunchi, det handler i princippet om situationsfornemmelse, men der er nemlig også rigtigt, det handler også meget om
empati med pli. Ja. At det faktisk ikke handler om, hvad jeg føler, når du er ked af det, men om, hvordan du føler det bagefter, når vi har talt om din situation. Altså, ja. Det er lige præcis det der med at overtage andre menneskers følelser. Det er virkelig det er dårlig nunchi og ikke særlig respektfuldt. Nej, og det gør også, at mange børn jo ikke deler deres svære ting med deres forældre i særdeleshed, når de bliver teenager og holder de op med det. Ikke? Men jeg har jo siddet med så mange voksne klienter, og når jeg spørger dem, hvem snakkede du med, da du var barn, så siger de fleste af dem ikke nogen. Og når jeg så spørger, hvorfor delte du ikke det her med din mor og far, så ved de det ikke helt. Men rigtig tit er det simpelthen bare, fordi de har mærket, at de ikke helt var tilgængelige, og ikke helt følelsesmæssigt kunne bære dem, fordi de har haft så meget i deres eget liv. Så, og det har vi har alle sammen noget, vi bærer med os, så det er ikke sådan, at så skal man ikke have det, men vi kan bare bruge det som et kald på healing hver eneste gang, vi møder det i os selv. Tusind tak. Den her bog, den fortæller os, at der er virkelig behov for healing, men den hjælper os et rigtig, rigtig godt skridt på vejen. Tusind tak for den her samtale, og jeg kan virkelig anbefale bogen til alle, der ikke har den. Det er next level. Tusind tak. Lad os udgive en stor hånd. Isos bog kan købes herovre ved kassen, og der er lige sådan, at der bor, så jer, der har lyst til at få kontineret, er jeg sikker på, at I skal være med hjælp med det. Tak skal I have.